Nu er sommerferien jo ved at være slut. Hedebølgen den holder lige en pause, og det blæser, det regner, og mit atelier ser noget tomt ud. Jeg har noget på stafeliet, som jeg har stående sommeren over, og nu er jeg begyndt sådan at gå i gang med det. Jeg er gået uden af min komfortzone og arbejder lidt med noget collage, med noget net, som jeg så er begyndt at hive af igen, og jeg ved ikke rigtig, hvad det bliver til. Men det er meget spændende. Det er sådan et meget godt projekt at gå i gang med her efter sommeren. Også fordi jeg har en idé om, at der skal ske lidt nyt på malefronten. Det her, der er jeg mere i min komfortzone, og det er et bestillingsværk, så det skal ikke laves for mange eksperimenter med. Det skal være et hesteportræt, og det glæder jeg mig til at få færdigt. Væggene er tomme. Til gengæld så var der pakket en lille maletaske, til jeg skulle på Tisvilde Kildemarked, hvor jeg ville sidde og arbejde lidt. Og det bærer resten af atelieret også præg af. Der står kasser med plakater i ruller og billeder pakket ind i stof og kalenderne pakket ned i en kasse, og alt det sådan er lidt rodet. Det her, det har været en tur på galleri, og jeg kom hjem igen, fordi der var en kunde, der godt ville se nærmere på det. Så ellers er det bare om at gå i gang og få ryddet op efter hele sommerrodet med at slæbe ting ud og ind og afsted på billedfestivaler, på kildemarkedet. Så skal jeg have noget op på væggene, som er skrigende tomme, nogle af dem. Så jeg vil byde velkommen til endnu en sæson i mit atelier, og du er som sagt altid velkommen til at ringe til mig og komme ud og kigge. Lige nu, hvor jeg står og kigger på det her billede, så kan jeg lige pludselig se sådan en ulv eller hund eller et eller andet, som man måske skulle gøre et eller andet mere ved. Det vil jeg finde ud af lidt senere. Rigtig god eftersommer.